Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til 4. sæson af Paps Dinenser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papsko.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger, alt sammen om brætspil. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i dag der har jeg taget en runde med Mort Greis. Hallo! Peter Brix. Chula Hopsasa. Og Bo Jørgensen. Chula Hey. Ej, men det er perfekt. Vi skal snakke replayability i dag, og altså, det er en god intro-fanfare, eller et halløj, det kan man sagtens bruge igen og igen. Så, men vi skal snakke om, hvor mange gange et spil kan, skal, bør spilles, og om det overhovedet er vigtigt i vores post-legacy-brætspilsverden. Men inden vi kaster os over det, så skal I høre. Har I nogle sjove brætspilsrelaterede ting stående eller hængende derhjemme? Altså noget, der har en kobling til brætspil, men som ikke bruges i brætspil og ikke er et brætspil. Altså en Meeple kimono eller et, det er jo passé nu, men et pandemic mundbind. Peter, hvad har du stående? Jeg har haft en rigtig sjov ting, der hang på min væg, men det var svært for til at blive hængende, sådan har jeg givet videre. Det var et spillepladen fra spillet This War of Mine, men som ikke var cuttet, som altså bare var sådan, du ved, A, hvad er det, A0, A1, hvor en stor sådan spilleplade er. Men jeg endte med ikke at kunne få den til at hænge ordentligt, så jeg endte med at forære den til en eller anden brætspilsnørd. Så det eneste, jeg rent faktisk har nu, det er, at jeg har en 20 cm høj Meeple, som den gode Bo Jørgensen har givet mig i indflyttergave. Ja. Nå, den er helt fantastisk. Okay. Sådan en har jeg også. Hvad bruger du den til? Nærmest så stor som mit hoved. Og hvad står den? Den står bare pynter, eller bruger du som brevvægt, eller til at holde... Der er ikke nogen, der bruger en brevvægt nu til dags, Christian. Okay. Hvad er en brevvægt? Bruger du den som e-mailvægt? min står i mit vindue ved siden af mit spisebord og pynter. Okay, fedt. Det er også glemrende. Jamen imens Bo han nu, fordi at Morten har fyret og har hugget Bo stænk, så skal vi hoppe over til Morten. Morten, har du noget ikke noget brætspilsrelateret stående, som ikke er et brætspil? Ja, det krævede lidt, jeg tænkte lidt over det, for lige at finde ud af, havde jeg overhovedet noget, og konstaterede, at jeg havde overraskende lidt. Men jeg fandt faktisk ud af, at jeg har noget. Jeg har sådan en, og nu viser den lige frem til her, en Meeple plysbamse. Sådan en fin lille blå plysbamse her, den er fin. Der er Meeple-formet. Så det har det pisker jeg. På radio. Til det. Så nu har jeg også beskrevet den, så tænker jeg, så kan det ikke være helt slet. Altså, den er blød, og den er blå, og den er Meeple-formet, og den er plys. Så jeg har faktisk noget, da jeg har den. Men det krævede noget, at jeg tænkte over, hvad har jeg egentlig? Er du altid som spiljo, eller promo, og så videre? Så det tog lidt tid, men så kom jeg i tanke om, at jeg havde den, og så kom jeg i tanke om, at jeg har teknisk set en ting mere, og det er jo dørskiltet til vores hjem. Som er et sådan keramisk skilt lavet af en virksomhed, der normalt laver sådan keramiske meebles og bordpynt eller tallerkener med meebles og ludobrikker på og lignende. Så folk, der har været til spil i Essen, vil sandsynligvis genkende, at jeg snakker om den tyske virksomhed Farbton, som laver sådan nogle keramikting, og man kan også besøge deres hjemmeside og besøge dem. Men der har jeg fået lavet sådan et dørskilt, som ligesom til min kone og mit hjem her, som jo så med vores familienavn på, og det er jo sådan et, fordi det er så med Meeple og andet, ikke, så er det sådan et meget nørdet skilt i den her scene. Så ja, det er ja, det, vi har. Klart. Yep. En gang, når det rigtige postbud kommer forbi, så vil han ikke anerkende og vide, at her bor en brætspiller. Oh yes. Lige netop. Cool. Nå, Bo, har du noget andet end hjemmeskårende gigamibles? Ja, det har jeg nok. Jeg kom, lige da du skrev, der kom jeg til at tænke på en plakat, som udkom for et par år siden, som er sådan en scratch-plakat, sådan lidt ligesom et skrabelod eller sådan noget, men hvor du skraber afhængig af, hvad sådan achievements du har inden for brætspil. Så hvis du har spillet et spil på den tid, der stod på æsken, så kan du lov til at scratche en... ja, den er faktisk sværere, end man skulle tro. Hvis du har spillet et spil efter midnat, hvis du har, du ved, sådan nogle forskellige gimmicks, og så scratcher man så de der ud. Så det er en gamification-plakat i virkeligheden for at få
for at få dig presset lidt ud, har du spillet et solo brætspil? Jeg vil sige, jeg havde spillet, kan man sige, moderne brætspil i mange år, før jeg satte mig ned med tændte stearinlys og spillede et Arkham LCG-spil med mig selv. Og der kan sådan en plakat noget, så det er en lille leg i virkeligheden. Men den, ja, er ikke et spil i sig selv. Nej, okay. Cool. Jamen, jeg kan jo også klare en plakat, for jeg har jo plakaten fra Study in Emerald Kickstarter-kampagnen, som jo faktisk var plakaten, som blev lovet af Kickstarter-kampagnen, men som de så fandt ud af, var utrolig besværligt at skulle sende ud sammen med et æskebrætspil. Altså, var det virkelig åndssvagt at skulle sende en A2-plakat ud. Så der trak de i land, og så endte de med bare at lave give folk en fil, hvilket så selvfølgelig gjorde en del folk virkelig sure, fordi nu er de blevet lovet noget, så kunne de bare trække i land. Åh, nej. Men jeg har faktisk lavet den fil, har jeg fået lavet til en ægte, rigtig lækker plakat, som jeg så sendte tidligere besøgende i, hvad hedder det, Papstenserbunkeren. Jeg sendte den til Essen, inden jeg selv var dernede, og fik Martin Wallaces autograf på den. og nu ligger den i et rør ind i et skab, fordi Mette synes, den er for grim til at hænge op. men en eller anden dag, når alle børnene er flyttet hjemmefra, og jeg får mit eget mit game room op, så kommer den op at hænge. Og så, nu så jeg lige plus der, så har jeg jo faktisk, da jeg mit besøg i Essen, der havde jeg jo faktisk en unstable unicorn plus bamse med hjem til mit yngste barn, som var sådan en, man kunne vende vrangen ud på, fordi den var lidt ustabil, og så var den meget bred i den ene ende, og den anden. Så det var også bedre, at give den en exploding kitten. Kitten in a blender. Okay, det bliver en lang aften. Ja, det er meget, meget hårdt. Nå, vi skal i dag snakke om replayability, om det dejlige danske ord, genspilbarhed. Vi skal snakke om, det er vigtigt, at brætspil kan spilles igen og igen, og om det, hvad der gør spil ved at samle op igen og igen, og om det overhovedet er vigtigt. Jeg ved ikke, hvor flittig I er til at registrere spil. Jeg tænker, I nok gør det i nogen grad. Men har et bud på, hvilke spil I har på hylden, som I har spillet flest gange. Hvad siger du, Morten? Jeg siger, at jeg er nødt til at lave sådan en før- og efter-ting. Og så vil jeg også lige tage det første del af spørgsmålet og sige, nej, jeg registrerer faktisk aldrig mine spil. Det har jeg helt afstået fra at gøre. Så jeg har i virkeligheden ikke styr på, hvor meget jeg har spillet noget givet. Men da jeg så sad og tænkte over, hvordan er det med, hvor meget spiller jeg, og hvad har jeg spillet meget, så gik det op for mig, der er sådan en før- og en efter-periode, der sådan før jeg begyndte virkelig at eller før hele Call of the New, før alt gik amok her i 17-ålderne og så videre med brætspil og så videre, der var det ret ofte, at jeg spillede nogle af de samme spil igen og igen. Nogle gange var det, fordi de var hurtigere casual, så derfor har jeg spillet meget Guillotine, Family Business, Car Wars, The Card Game. Sådan nogle ting har jeg spillet en hel del af, virkelig rigtig meget, men jeg har også spillet ret meget Carcassonne og Catan for den sags skyld, Space Hulk, hvilket nok ikke overrasker vores lytter til sang af, hvor det nævner det, Magic the Gathering selvfølgelig, så der er nogle spil, men jeg er også nødt til at lave sådan en før og en efter, at sige, jamen før, der har jeg virkelig mange titler, jeg har spillet mange gange, og det er virkelig lidt svært for mig at sige, hvad har jeg så spillet meget. Og så har jeg sådan en efterting, hvor det begynder at blive en helt anden snak, at sige, hvad har jeg så spillet tit og ofte efterfølgende? Og der kommer jeg så også til at nævne, hvad skal jeg sige, nogle klassikere, som jeg jo har nævnt mange gange før her i, altså mit go-to-titlet er jo Star Realms, der har jeg spillet meget, spiller stadig meget, men jeg har også spillet meget Thunderstone og Dominion, og da jeg som sagt ikke rigtig registrerer tingene, så er det svært for mig at sige, hvad jeg har spillet meget, og så er der jo Legacy-tingene, ikke? Hvor man sådan lige pludselig får jeg jo spillet meget Pandemic Legacy, men jeg får også spillet det i en afmålt gruppe, og så var det det. Så jeg synes, det er en svær størrelse at svare på. Ja, men det er sjovt det der med, at du nævner, at på en måde, altså hvor tit man spiller spil, skiller måske netop, hvis I, jamen før og efter, jeg faktisk havde 50 spil, eller 40 spil, ja. At ja. man kan godt være med til at udvande, hvor meget man spiller spil, jo mere man hiver ind, og damn, ja. vi sidder alle sammen her og hiver bankspil ind. Yep. Hvad siger Bo og Peter, er I mere registrerende, det tænker jeg? Jeg registrerer rigtig meget. Ja. Og jeg gør ikke. Okay, jamen. Jeg registrerer, hvad jeg spiller, og hvem jeg spiller der med, og hvem der vinder, hvor mange point jeg har fået. der er sådan en fantastisk app, der hedder BG Stats, og den gør alle de der ting. Okay.
Men siden du har... Jeg stopper med at registrere, hvor jeg spiller. Okay. Men siden du downloadede BGStats og fik den til at koordinere med din Board Game Geek profil, hvad er så dit mest spillede spil? King of Tokyo. Okay. Ja, det overraskede egentlig også lidt mig, da jeg så det. Men, hvor mange spilstationer har du registreret? 53 spil King of Tokyo. Holy smokes. Ja. Men det er sådan et, det bliver meget tit, altså det er King of Tokyo, så det er ikke King of Tokyo Dark, eller King of New York, eller det er vel, hvad der er. Det er old school. Men det er old school King of Tokyo. Så ja, det er min, altså, det skal så også siges, med i min top 5 mest spillede spil, har jeg også Unpublished Prototype. Det er altså også et godt spil, altså det har jeg lykket meget, og der kan man snakke replayability. Super, ja. Super fedt spil, ikke? Ja. Jeg sad og tænkte på, at det ja, er sådan nogle spil, der matcher noget, at der sker noget, at det ikke er for random, at der trods alt er et spil, og man kan sige, man skal forholde sig lidt til, hvem man spiller mod eller overfor. Og de skal samtidig ikke være lange spil, fordi det giver næsten sig selv, at hvis du kan nå at spille det samme spil 4 gange, kontra et langt spil 1 gang, jamen så vinder, hvis vi snakker rent antal selvfølgelig. Jeg havde også Dominion Morten, som sådan en, det har jeg godt nok spillet meget. Hvis jeg havde registreret alle mit livs brætspil, så tror jeg, Dominion ville være up there. Men det er nemlig også fordi, at du kan nå at spille det på 35 minutter-agtigt noget, ikke? 4 mand, og så kan du lige nå at tage en til og en til. Yep. Jeg tror i ren, hvad har jeg vitterligt haft flest sådan spilsessioner med? Og det har nok været sådan de lidt mere lange spil, det jeg måske har højst sådan i erindringen. Det har været sådan noget Imperial Assault, eller sådan noget, hvor man har spillet kampagner. Og der ser man sig sur på bossen og mødes igen og igen. Men det har mere sådan... Ikke fordi det er et legacy-spil, men det har mere karakteristika af de der episodespil, som vi kan komme tilbage til. Ja. Okay. Jamen jeg tror også, jeg tror mit må det være... Jeg tror også, det måske er det spil som Love Letter, men det er også i takt med, at jeg begyndte at spille det med mine børn. Ja. Altså, så der kan vi virkelig hurtigt tage... et spil Love Letter en lørdag formiddag eller en torsdag eftermiddag. Så der, det racker bare op, hvor hurtigt der faktisk man kommer op på at have spillet måske hele 30 eller 40 omgang ud af den der kasse. Jamen, du har ret. Så det tror jeg måske vil være mit bud. Men jeg har jo stadigvæk sådan kridtet ned, ikke? Og så sagt, altså min det er også flink, siden jeg har fået nævnt Dogs of War, men jeg har jo alligevel, som er sådan en større ting, ikke? Og jeg har konsekvent spillede det med 5 altid, der tror jeg, der har jeg jo over 25 spil, så der føler jeg også virkelig, at jeg har fået noget. Men det er også, altså hvis du sammenligner det med, hvor mange timer du har spillet Love Letter, så er det jo helt åndssvagt, hvor lang tid det har taget at spille 25 spil Dr. War. Ja, helt sikkert. Men det er jo også det, at man kigger på, når man skal ud og hente nye spil, og det har vi jo så etableret, at det gør vi. Vi køber nye spil. Hvor vigtigt er det for jer, hvor meget et spil kommer på bordet, og er det noget, der egentlig har, er det noget, der har ændret sig? Altså, jeg forestiller mig, at der er en del mennesker, som er gået fra og netop at sige, jeg skal bare have det hjem, jeg tror, vi har snakket om før, det med, jeg skal hjem, og jeg skal prøve det med det samme, og det skal bare inden for den første uge til, jamen, jeg har købt det, og så skal det bare ind, og så stå, og så kan det godt stå, og så pludselig bliver der skal modnes. Og modnes, og så kan det godt være, at du stille noget op foran. Det ved jeg ikke, hvad med dig, Bo? Hvad er, overvejer du jeg det? Jeg har flere velhængte brætspil stående på kvinden. ja, nej, det betyder desværre ikke så meget for mig. Der er jeg tilfalds for, at det, hvis det virkelig bare bimler og bamler på alle klokkerne en gang, så er jeg glad. Og jeg kan godt nogle gange spille og så sige, ja, jeg kan godt se, hvem det her det er til, men det er så ikke mig, og jeg er stadigvæk lykkelig for at have det, og have det som en mulighed for at kunne tage det frem, men jeg ved godt inderst inde, det kommer ikke på mit bord igen. Så jeg ærger mig nogle gange. Jeg synes, jeg kan huske sådan et spil som, hvad fanden hed det? Hed det Four Seasons? Seasons? Hed det bare Seasons? Seasons. Jeg kan huske, jeg sad og spillede det med den der klare tanke om, det her, det, hvis jeg skulle spille det igen, eller der må være virkelig mange veje at gå rundt i det her spil, men jeg har måske spillet det 2 gange eller sådan noget, og det er jo enormt synd, fordi... Fordi havde man, hvis jeg spolede mig selv tilbage som Bo på 13 år, der kun havde 2 spil, så ville jeg have
dyrket det helt åndssvagt meget, ikke? Og virkelig have været ude i alle facetter af det, og formentlig i virkeligheden fundet ud af, at nogle af de der spil er, ja, nogle af de der spil, hvad betyder det, men at der er langt mere dybde, end det jeg så i virkeligheden når at finde, fordi man ikke lige måske har spilgruppen til det, eller man ikke sådan selv er bannerføren, for det har vi også snakket om i nogle afsnit, men hvem er det, der er tungen på vægtskålen, når der skal sættes noget på? Er det, ja. Man skal også finde nogle andre, der gider dybden i et spil, for at komme ned i det. Ikke? Jo. Og det, min udfordring er lidt, at vi spiller med for mange folk, og så er der lige lidt udskiftninger, og så er det, når kender vi reglerne til det her, så falder man sgu nogle gange lidt ned i den der, ligesom ikke overskue til at lære noget nyt. Ikke? Vi prøver noget, der er let, i stedet for noget, der udfordrer os. Ja. Et tip i øvrigt i den retning, for at få noget spil oftere på bordet. I min spilgruppe, der havde vi alle sammen skrevet et spil ned på en liste, og sagt, det her kunne vi godt tænke os at spille flere gange. Mm. Og så lovede vi hinanden, at vi ville spille dem, vi trak dem i virkeligheden op af en hat i en tilfældig rækkefølge, men at vi ville spille dem tre gange i træk. Så det vil sige, det der med at få lov til at spille Agricola i dybden, første gang, der lærer man det lidt, og så kender vi alle sammen den der fornemmelse af at gå fra bordet og tænke, aha, men den der narrer du ikke med mig, narrer du ikke mig med næste gang, vi skal spille. Men når der går et år, inden man så spiller det igen, så er den taktik jo, eller den viden, den er langt væk. Ikke? Så det vi gjorde, det var at love hinanden kontinuerlige spil. Og alle oplevede jo faktisk, at nu fik vi lukket ham derned, der troede, han skulle gøre det samme, som han havde gjort med os for 14 dage siden. Men så var der alle mulige andre fede måder at vinde på. Og der var ikke nogen, der var sjove at smide talismand i hatten? Det kom, nu spørger du ind til noget fairness i, hvordan vi trak dem op af hatten. Det kan jeg ikke svare på. Men det er sjovt, det der, du nævner med de varierende spilgrupper, det er jo netop sådan en ting, som legacy-spillene jo simpelthen bare foregriber. Ja. Fordi dem vælger man at spille sammen med nogen, og så er det på en eller anden måde, så kommer dedikationen helt automatisk, og så, ja. Så der kan man sige det. Hvad med jer andre to? Er det noget, I, når I står med et spil i hånden og siger, det her, det kommer jeg formodentlig kun til at spille en gang, og så skubber det tilbage, eller er det den der, altså, jeg skal jo ikke sige mig fri for at have stå med det og tænke, det her vil jeg gerne spille igen og igen og igen, men igen, så falder jeg også tilbage på, det kræver lige, at jeg får den helt rigtige spilgruppe, og det ene og det andet, og ja, det er den uge, hvor vi er seks, og vi har hele lørdagen, og det ene og det andet, og jeg er jo ikke så klog, så jeg er jo tit med, jeg har masser af de her spil liggende. Altså, jeg står et eller andet sted i dette øjeblik, lidt i den situation, fordi at jeg har fået øje på Oath, og jeg tænkte, jeg kunne egentlig godt lide artworket, godt lide konceptet, men der har vi jo et spil, hvor det sådan lidt, at en stor del af spiloplevelsen et eller andet sted er, at få lov til at spille en serie af spil, og se hvordan, at konsekvenserne et spil bærer over i det næste, både hvad der sker mellem spillerne, men også en rent spilmekanisk, eller hvordan man sætter spillet op, altså både den sociale dynamik i spillet mellem spillerne, og så hvad der sker i spillet. Og der står jeg sådan, jeg tænker, jamen, jeg kunne virkelig godt tænke mig det spil, og det kunne være fedt at have, og det ville fylde mine reoler smukt ud, men hvornår vil jeg få spillet det næste gang? Altså, et er, hvornår jeg får det på bordet første gang, men hvornår kommer så anden gang? Hvornår når jeg dertil, hvor jeg kommer til at opleve noget af det, som et af spillet særkender, den der sådan, kampagnemodus, der er i spillet, hvor det binder sig ind i de næstkommende spil. Og det har så holdt mig tilbage med at sige, jamen, så kan det godt være, at det ikke er mig, der skal have Uf på hylden, så må jeg håbe på, at nogle andre har det, så jeg kan komme til at spille det. Igen, jeg ved ikke, hvornår det sker, men jeg håber det. Så for mig er det sådan, der er et konkret eksempel der, og der tror jeg til gengæld, at det nok også hænger lidt sammen med, at var jeg 200-300 spil i min samling tidligere, så havde jeg nok været mere tendens til at sige, jeg tager det sgu, fordi så mange spil har jeg ikke. Men nu er jeg 200-300 spil senere i min samling, og nu tænker jeg, jeg har allerede nogen, der er lidt derhen af i den forstand, at de fortjener at blive spillet noget mere og ligger og fylder. Så nu står jeg sådan og siger, jeg tror sgu, jeg venter lidt med den der Oath der, og det må blive en anden gang. Cool. Men det kan også være, at vi skal lidt omkring, fordi det her, det er jo lidt mere, det er jo egentlig bare vores hvor god vi er til at administrere vores tid og spil, og vores prioriteringer, og har måske faktisk, altså det handler også noget om, hvor tit man får lov til at spille spillene og sådan noget, ikke? Men replayability handler også nogle gange noget om variationen i spillene, altså hvor gode er spillene til at ja, gør de noget nyt fra gang til gang, ikke? Ja, eller gør de det samme på en måde, som er så fed, at man bliver ved med at vende tilbage til den, ja. Fordi det kan jo også være. Og der vil jeg sige, der er jo et af mine yndlingscenter, og det er jo et af dem, som jeg registrerer så ikke min online-spil, men det
kan det sted, jeg spiller jo, så fortælle mig, at jeg jo snart har rundet de 300 spil Carpe Diem på online-versionen. Og det er jo et spil, som er sådan, det er jo et Stefan Feldt, masser af pointsalat, hvor man sidder og placerer nogle små tiles i en lille by, og man hopper rundt på sådan en rondel nærmest, ikke? Og man flytter rundt og samler ressourcerne, så tager man en ny brik, og så hopper man til siden. Og fordi at der er en variation i brikkerne, og fordi der er en variation i måden, som der bliver scoret point med, som kan variere virkelig meget, så der er alt efter, hvad for nogle scoringspotentiale brikker, der er oppe, så kan det blive vildt mange point, der bliver scoret, eller vildt få point, og man skal ligesom administrere det, så giver det mig, altså, jeg vil ikke sige en ny oplevelse hver gang, og jeg er jo 300 spil, der er nogen, der kommer til at lide en anden, men fordi jeg spiller på en eller anden, hvor jeg er sådan et random setup, så hver eneste gang, så skal jeg med det samme tænke en ny taktik ind, jeg skal komme nye overvejelser hver eneste gang, jeg går til spillet, og det giver mig en version, så jeg faktisk godt gider at spille det samme spil 300 gange. Og jeg har det lidt samme måde med hvad hedder det, Castle of Burgundy, som jeg også altid spiller på random map, når jeg spiller det online, fordi jamen, så skal jeg reagere på det kort, jeg får, og så giver det mig en ny oplevelse, hvor, sådan, hvor det helt ned til, at jamen, er jeg første spiller eller anden spiller, det kommer også til at påvirke. Og det giver mig så, det gider jeg godt igen og igen og igen. Og altså, det er noget, der hvor jeg siger, der er Stefan Feldt, han er skrabt til nogle af de ting. Men det ved jeg ikke, har I nogen andre, som er gode eksempler på spil, som bare siger, det gider jeg godt komme tilbage til, selvom det måske ikke har den store variation i det ene eller det andet? Altså, der er jo nogle spil, synes jeg, som har en indbygget mekanik i, at det er personen, du spiller overfor. Mysterium, eller altså, hvor det egentlig ikke er spillet, der gør det, der er det unikke. Det er de personer, du sidder og spiller det sammen med. Ja. Mm. Så det vil jo være, af god grund være forskelligt, hver gang du spiller det med nogle nye mennesker. Så det synes jeg er en gruppering af sådan noget replayability. Og ellers så vil jeg sige igen, spil, hvor det er, altså hvor det jeg sætter pris på, det er jo spil, hvor der er en benhård strategi. Altså hvor du kan se, at dem der, det er derfor, jeg havde at spille med Morten, fordi han vinder på den lange bane. Det gør jeg ikke. Han har en plan. Men hvor der er en måde at læse spillet på, som ikke bare, du ved, falder ud ved et heldigt terningrul, eller et, der trak du lige, nu vandt jeg kortet. Så jeg synes, det er jo i virkeligheden spil, jeg værdsætter bare spil, der ikke har en ugensmasse held, fordi så er det igen, jeg er nødt til at spille bordet. Jeg er nødt til at spille metaspillet. Jeg er nødt til at spille det sociale spil. Jeg er nødt til at prøve at bullshit Morten, så han glemmer, hvad det er, han har gang i. Det er meget, meget svært. Men jeg er nødt til at prøve at spille spillet rundt om spillet, end bare at have den optimale engine, eller hvad skal man sige. Ja. Så er det på spørgsmålet, det ved jeg ikke. Nej, jeg tror, at hvis jeg må hoppe med ind her, at for mig er der sådan flere forskellige tilgange til den der form for replayability. Også, nok også fordi, at kvæg mit arbejde nogle gange kommer ind og oplever, at folk nogle gange bruger det som en målestok for, hvorvidt et spil er værd at eje, hvor man står sådan, jamen, men hvordan er replayability underforstået, at den gør noget særligt? Og det synes jeg, at nogle gange bliver det lidt drevet størrelse, fordi hvis vi tager et spil som skak, ud fra de her manges præmisser om, hvad god replayability er i virkeligheden en variabel opsætning, så har skak jo ingen replayability, fordi det er den samme opsætning hver gang. Altså præcis den samme, ikke? Ja. Hvor den eneste variant er i virkeligheden, hvem rykker først. Men ikke desto mindre, så er det jo stadig spændende, for nogen i hvert fald, at blive ved med at spille det. Og der tror jeg netop, det handler meget om, at der er forskellige typer af replayability, og med skak for eksempel, der tror jeg, at det der med glæden ved at gøre det bedre, end man har gjort det tidligere spillet, at sige, kan jeg gøre det bedre, end jeg gjorde det sidste gang? Nu så du mig med den strategi, kan jeg så gøre det den her strategi her i stedet for? Og det skaber så en interesse i at spille det igen, at blive bedre til at mestre det. Mens hvis jeg tager et spil som Magic the Gathering eller assorteret figurkrigsspil, så er det ofte, hvad skal jeg sige, opsætning af spillet, det vil sige, har jeg lavet de seje komboer i mit Magic deck, har jeg positioneret min hær korrekt, købt de rigtige enheder, og så er det jo ligesom at prøve forskellige ting af, det der med at sige, nu vil jeg gerne prøve det her, og næste spil, så skal jeg prøve noget andet, og næste spil skal jeg prøve noget andet, så der, hvor replayability opstår, det er den der med, at man kan sige, jeg kunne godt tænke mig at prøve, og det gør så, at jeg bliver ved med at vende tilbage og spille det, for eksempel. Eller Betrayal at House on the Hill,
hvor en del af replayabilityen ligger i, kan vide, hvad der sker denne gang. Altså, der er det udforskning at sige, kan vide, hvad der sker, når jeg går gennem døren denne her gang. Hvilket scenarie aktiverer vi? Hvem bliver skurken? Hvor det er selve oplevelsen, som gør, at der er en replayability. Så der er en stærk replayability for mig, der er mange forskellige former for replayability, hvor vi nok, tror jeg, ofte kommer til at tænke i retning af noget, det du også var inde på, Christian, at opsætningen af variablen, så som Small World og lignende, der så sætter vi op, og så er det det. Ja. Men det ved jeg ikke, Peter, tænker du, at der, har du nogle gange, hvor du har stødt ind i noget og sagt, ja, det er et fint nok spil, men jeg gider ikke spille det igen, fordi det enten bliver for meget det samme, eller det bare, interessen forsvinder meget hurtigt ved et spil, som... Altså, jeg har mange gange prøvet, at interessen forsvinder hurtigt for spil, men jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg synes, det er et replayability-problem, eller om det bare mere er et dårligt spilproblem, eller et spil, der bare ikke passer til mig-problem. Et meget konkret eksempel, vi spillede Merchants and Marauders, for kort tid siden, et spil, som jeg synes er helt fantastisk, men hele min spilgruppe, sådan halvvejs gennem spillet, var sådan, det skal vi ikke spille mere, det her. Det er et dårligt spil. Og så kan jeg da godt se, så skal jeg da nok ikke have Merchants and Marauders i min samling mere, men det der, altså det om noget et spil med 800.000 forskellige kort, der gør dit spil forskelligt fra gang til gang. Ikke? Men nej, jeg synes ikke, jeg synes sjældent, jeg oplever spil, hvor jeg tænker, at det her, det har ingen replayability. Hvor stor replayability har Azul? På papiret ikke særlig meget, vel? Altså, du gør det samme altid. Ja, farven, der er nogle farvebrikker, der er forskellige fra gang til gang. Men, og det er jo, jeg synes, det er et super skarpt spil. Ja. Ja. Netop fordi, at der er nogle strategier, man sidder og prøver på, og ligesom... man tænker sig ned i, og man løser ting på forskellige måder, og denne her gang, der ved jeg, Morten, han er pisse skarp til noget med mønstre, så nu skal han jordes, eller hvordan det nu kan være, ikke? Altså det er, for mig at se, at replayability sjældent er et problem. Altså, jeg køber jo også med glæde Exit og Unlock-spil, ja. Som der, altså om noget af spil, man definitionen ikke har et replayability-element, ja. Ja. Altså man kan sige, jeg kan godt forestille mig, at om 2 år spiller jeg et godt Unlock-scenarie igen, men det bliver med den der på samme måde, som jeg godt kan se en film mere end en gang, eller læse en bog mere end en gang. Ikke lige efter hinanden, men man, ja. man får stadigvæk en oplevelse. Ikke? Ja. Der er stadigvæk en oplevelse af noget, man har glemt siden sidst. Ikke? Ja. Men hele det der legacy-elementet og det der escape room ting, det kan jeg huske. Jeg kan jo huske, at der var folk, der simpelthen stejlede over Pandemic Legacy, da det kom, ja. Fordi de var rasende over, at jamen, det kan kun spilles den ene gang. Jeg ødelægger mit spil. Ja. Det er ødelagt, når det er færdigt, ja. Ja. Og der ved jeg ikke, om det bare sådan var, fordi det kom, og det var nyt, eller om man stadigvæk møder den. Altså, jeg er jo blevet mordet, hvis du siger, at folk de kommer ind og siger, kan jeg vride 30 spilgange ud af det her? eller folk, at det er også meget forskelligt, hvor meget folk de regner med at få ud af sådan et spil. Jeg vil sige, der er stadig nogen, eller hvad skal jeg sige, der er nogen, som jeg møder, som går ind og siger, jamen, jeg vil godt kunne spille det her mere, så jeg springer fra det her legacy-titlet her. Men jeg møder ikke sådan en decideret modstand mod det. Jeg tror, mange er begyndt at vende sig til tankegangen om, at der kan være et spilprodukt, som har en endelig mængde gange, det kan spilles. Ja. Som også var blandt andet som spil, som Exit har været med til at skabe den bevidsthed og sige, jamen, der er en endelig antal spilgange. Men det har jo været en usædvanlig ting, fordi at før legacy-spillene rigtig dukker op, så var der jo ikke noget spil, man kunne spille op i den forstand. Man kunne altid tage ud til sommerhuset og finde det gamle spil, der lå op på et eller andet skab og sige, det spiller vi sgu igen, ikke? Altså, der var aldrig noget, der ophørte med at være spillet. Ja, men jeg tror også bare, som I også var lidt inde på før, at det er forskellen på, hvordan ens brætspilsamling ser ud. Altså, det er jeg slet ikke i tvivl om, fordi ja, os, der har 200 plus titler i vores samling, jeg ved ikke med jer, hvis jeg spiller et spil 6 gange, et nyt spil, så har jeg spillet det ret meget. Så er du en dyb fan. Jamen, jeg har det på den måde. Hvor da jeg startede med at spille brætspil, altså, og havde i min samling Carcassonne og Bonanza, gæt hvad der blev spillet rigtig, rigtig meget. Altså, så jeg tænker bare, at
for mennesker, der ikke har de samme midler, som vi måske har i vores voksne liv. I vores let privilegieblinde voksne liv, som middelalderne hvide mænd, der sidder på toppen af verden, ikke? Altså, jeg forestiller mig, at vi har nogle muligheder, som en ung studerende måske ikke har, og derfor også et andet behov i forhold til replayability. Ja. Men er jeg den eneste, der nogle gange lidt bliver ramt af sådan en, hvor ville det bare være nemmere? Og skulle man bare gøre som min Twitter-kammerat, som aldrig må have mere end 30 spil, og sige, jamen, ville det ikke nogen gange være federe? Altså, det vil også kræve, at alle folk, man spiller sammen med, også lige får skåret deres ned, ikke? Fordi ja. hvis Morten stadig sidder med sine 300 spil, så kan det jo godt være, at Peter kun har 20. Men det der med, at jeg gider faktisk godt spille mine spil, ofte, og jeg kan jo godt nogle gange blive overvældet af at sige, jeg har faktisk i min samling rimelig mange spil, der kan lidt det samme, og jeg synes, det er fedt, når det gør den her over, jeg synes også, det er fedt det her over, men hvis jeg nu kun havde en femtedel af mine spil, så ville jeg også få spillet dem noget mere, og jeg kan også godt lide det der med, som du nævner, Bo, det der med at føle, at man kommer lidt mere under huden på spillene, det kan også noget. Men jeg synes mere, det er en opgave i at sætte sig for at få dem spillet, end det er et spørgsmål om ikke at have så mange at vælge imellem. Det kan man sige, det skal jeg sige, fordi ellers så skal jeg bestille en container i morgen. Men jeg synes, der er en opgave i at sætte sig noget for, og derfor få inviteret folk til det. Så er jeg så med på, at man nogle gange, det er i hvert fald også selv skyldig i, måske er lidt for ringe til at komme ud over min vante spilgruppe. John, Randy, Anton, I ved, hvem jeg er. Der er ikke noget bad blood der. Men du ved, hvis jeg sidder og tænker, damn, jeg gad godt sådan helt ned og have spillet alle hvad hedder det, klanerne eller fraktionerne i Root, så er det ikke sikkert, det er min normale spilgruppe, jeg skal tage op på den. Så skal jeg poste på Facebook og sige, er der nogen på Amager, der kunne tænke sig at tage 4 weekender i streg. Fredag aften, så router vi igennem. Ja. Og der tror jeg måske, man skal udfordre sig selv. Vi har alle sammen ting at sige i vores liv, der tager vores tid og sådan noget. Ikke? Så det kan godt nogle gange være, altså jeg kan godt stå og kigge på min spilsamling og sige, det er spildpotentiale. Du får simpelthen, det er synd, de står bare her og bliver ikke spillet nok. Og nogle gange får jeg et anfald, og får jeg 12 eller 15 spil væk på Facebook, eller til en café, der lige er åbnet, eller et eller andet. Men jeg bebrejder egentlig mere mig selv for ikke at komme ud i krogene. Det er ikke spillende skyld. Nej, spillende har det fint. Det er ikke, it's not you, it's me. Hvad tænker I? Altså, er der noget? Altså, fordi jeg synes godt, man kan blive præget af de mennesker, man spiller med, sin om, okay, så er det så ikke, du ved, replayability bliver også koblet på bordet. Og der skal ikke ret mange, der siger, du ved, som Peter nævner der, skal vi spille Merchant igen? Nej, altså, okay, vi fire andre gider godt, men den femte skal lige overtales. Jamen, så prøver man jo at finde noget andet, ikke? Fordi vi har andre spil på hylden. Ja. Ja. Og det er klart, hvis man kun ejede Merchant and Marauders, plus de 29 andre, som Christians Twitter-ven, så var det måske lettere at sige, at vi spiller fuck fanden med Merchant and Marauders, for det er det, der klør den her Civilization-vibe, vi egentlig et eller andet sted elsker. Så prøv nu lige at finde det i dig, og komme igennem det her, ikke? Altså, fordi vi kan godt skifte over til et andet Civilization-ish spil, men så kan det være, der sidder en tilbage og siger, den facet af det der, det tog også for lang tid, eller hvorfor? Så ja, man må give sig lidt. Jeg synes bare, man skal træne det. Ja. Opfordring. Ja, det er også meget, jeg tænker også, det er meget sådan en netop når man har sådan en gruppe af folk omkring, så er det også, det er meget noget med smag, ikke? At, altså, hver eneste brætspilaften er der på en eller anden måde. Altså, medmindre man er meget homogen, så er der jo nogen, der på en eller anden måde skal gå på kompromis. Ja. Jo, men der er vel, altså i skakklubben, der har de sjovt nok en idé om, hvad det er, de har tænkt sig at spille hver aften. Ja, præcis. Antager jeg. ligesom nede i Merchant and Marauder-klubben. Præcis. De ved nok, hvad der skal på bordet. Jeg køber en gammel færge. Nå, men altså, jeg kender der mennesker, der har en fast månedlig aftale for at spille Terraforming Mars. Ja. Altså, det er da helt sikkert en ting, man kan gøre. Som jeg også tror, man vil nogle af mine spil vil have godt af. Ja. Men altså et andet problem, jeg også problem, det er et meget store ord. Ja. Men en anden ting, jeg også har lagt mærke til, det er, at det er jo fint nok, at jeg i min spillegruppe har mange spil, men jeg er jo ikke den eneste af dem, jeg fastspiller spil med, der godt kan lide at købe brætspil, fordi man ser et eller andet nyt, der er fedt. Nej. Og så kan det godt være, at jeg har købt Undaunted Normandy
tænker, åh, det skal jeg spille, så to spillere spil, pisse dårligt eksempel. Ja. Men I ved, hvad jeg mener. Jeg har købt Sleeping Gods, og tænker, det skal jeg have meget spille. Det glæder jeg mig til at prøve. Ja. Men når nu så der er to andre gæster, der kommer og hjem til mig for at spille brætspil, og begge to på forhånd har sagt, jamen, jeg har taget Dune Imperium, eller jeg har taget Lost Ruins of Arnak, jamen okay, dem vil jeg også gerne spille. Og så kan det godt være, at en god vært også måske en gang imellem siger, nej, nah, fair nok, så spiller vi mit spil næste gang. Men altså, det, jeg tror, jeg ville have meget nemmere ved at komme igennem alle mine nye indkøbte spil, hvis det altid var mig, der havde nye spil. Men jeg er jo så heldig, at jeg har andre venner, der også godt kan lide spil, ikke? Ja, og det er helt sikkert rigtigt. Og det der, altså, der synes jeg jo engang, at de mest sikre, ikke, det er netop, hvis man siger, hvis man inden aftenen har aftalt, ja, det er det her, vi skal spille, ikke? Og så, selvom det kribler i fingrene at få, der er lige landet noget fra Kickstarter, eller man har lige været forbi et eller andet sted og lige fundet noget sjovt, så må jeg sige, jamen, det står faktisk sat op hjemme hos verden, og så kommer vi, og så er det selvfølgelig det. Og det, og igen, der har jeg måske også haft held med netop at køre noget lidt mere rytme og sige, jamen, hvis det så, vi spiller hjemme hos Michael, så får Michael lidt lov til at bestemme, at vi skal spille Glenmore, og så tager vi det tre gange på en måned. Og så kommer vi alle sammen lidt ind under det, og hvis han så også lige sørger for, at det bliver afstemt med, så er det de samme folk. Når det er de her folk, der kommer ud til Michael, så spiller vi noget, som vi alle sammen kan også. Ikke? Så kan man ligesom støtte op omkring det, fordi ellers, jeg kender også helt sikkert det der med, jamen jeg tager også lige det her med, og jeg har da også lige læst reglerne til det her, ikke? Og så pludselig så står man nok til en... Så Man har tre timer på en torsdag aften og har spil nok til en forlænget weekend. Ja, ja, helt sikkert. Men når I kigger sådan ned over jeres samling, bare sådan her til sidst, er I frustreret over, hvor mange spil, der står uspillede? Eller er det bare, jeg regner med at blive meget gammel, og på et eller andet tidspunkt på Papstenenser og Le Colle, så skal vi bare have støvet 30 års Kickstarter lige af? Jeg er pissefrustreret over, hvor mange spil, jeg har stående, der ikke er blevet spillet. Ja, det er jeg egentlig også. Jeg er nok endnu mere frustreret over spil, jeg har prøvet ude hos andre, og så løbet ud og købt, som nu står på min hylde i plastik. Og aldrig er kommet videre, ja. Og aldrig er kommet videre. Fordi du ved, at der er en fed oplevelse derinde, men... Ja. Der er en fed oplevelse derinde, men kommer jeg til at spille? Altså bare et eksempel. Fotosyntese står lige bag ved mig. Den står også på min. Altså, det har jeg spillet, men kommer jeg nogensinde til at spille det med andre end Jeanette og Ravnvald? Det ved jeg sgu ikke, om jeg gør, at det er deres spil, jeg har spillet. Nå ja. Ja. Så kommer det jo så nok til at stå et til næste gang, vi tager på sommerhustur med dem. Og så har de deres spil med, fordi hvorfor skal jeg tage mit med? Det synes jeg er et dumt køb. Det giver mig... Jeg kan sagtens følge det, Peter siger der, og jeg sidder egentlig nu og skriver ned eller lover mig selv, og prøve at lægge en brætspilsplan. Jeg vil gå... Jeg sværger herved. Jeg går i kalenderen, og så prøver jeg at lægge en plan for, hvad jeg gerne vil igennem med min spilgruppe. Jeg er ret sikker på, at jeg godt kan have en ledende tone i det. Men bare, fordi jeg synes, du ved, så render man ind i en sommerferieperiode, som vi sidder lige nu her og optager i september. Så ryger vi lige om lidt ind i noget, hvor folk de vækker på essen, og så går der en måned, inden vi ses igen, og så videre, så videre. Men havde man bare en eller anden plan, for så ville jeg nemlig skrive fotosyntese på min plan, og så sige, det er, jeg er ikke ked af det, for jeg ved, jeg kommer til at spille den, eller min intention er, jeg ved godt, den virkelige verden kan altid være svær at ramle ind i, men min intention er at spille den til november. Og den tror jeg i virkeligheden, min spilgruppe ville være fint tilfreds med, fordi nogen, hvis man nu lige sætter tre ord på, hvad er det her for en slags spil, og du ved, det ligner lidt sådan noget her, eller I skal bare forestille jer noget i den her retning. Mm. Nogen vil møde op og glæde sig. Nogen vil måske sågar endda have set en YouTube-video om, hvad fanden handler det om inden. Og nogen kunne også man kunne være nærmest så heldig, at nogen kunne finde på at melde fra og sige, det er bare altid, hvis I vil spille et spil om skyggen i skoven og træerne, der ikke vokser, så gør I bare det uden mig. Og det vil jo faktisk... Det vil klage alle i virkeligheden, end at man sidder der torsdag aften og prøver at finde sådan en konsensus om, hvad har du? Hvad har jeg? Hvad har jeg ikke? Hvad, altså, ja. Har vi noget til fire personer? Ja, men vi er seks. Nå, okay. Altså, så det tror jeg faktisk er en... Det er, hvad jeg tager med fra den her udsendelse. Fedt. Han er her medgivet videre. Ja.
Jeg har jo i min brætspils-app, før nævnte brætspils-app, har muligheden for at lave det, der hedder Challenges. Mm-hmm. Og der har jeg sat mig ned 1. januar i år med de 50 uspillede spil, jeg har i min samling. Og så har jeg sagt, alle de her spil, de skal være spillet, inden der er gået 2 år. Jeg har givet mig selv 2 år, fordi corona, ikke? Jo. Hvordan går det? Jeg er på 3. Du mangler 3, eller du har nået 3? Jeg har nået 3. Du har nået 3, okay. Jeg kan afsløre, at jeg har spillet mere end 3 spil i år. Men, og du har garanteret tilføjet nogle flere, som heller ikke er blevet spillet? Jamen, de er ikke med på challengen. Okay. Sådan er det jo med planer. Altså, planer skal plejes, ikke? Ellers så visner de. Fedt. Cool. Jamen, jeg synes, det er jo sjovt, at den her episode har afgjort, at det faktisk ikke det er ikke spillenes skyld, hvis de ikke bliver spillet igen. Det er mere os mennesker bag. Det er det. Jeg vil så indsparke en enkelt fodnote. Spil, som har... Jeg har et eksempel på et spil med dårlig replayability. Men det er, fordi der er en måde at vinde det på. Det synes jeg er spil med dårlig replayability. Det er klart. Spil, hvor der er en strategi, som der bare er umådeligt bedre end alle andre. Jeg tror, jeg har nævnt det før. Jeg har sådan et tysk spil, Ravensburger har udgivet, som aldrig er blevet oversat, der hedder Diamond Club. Super fint spil om at bygge haver. Altså, Eurogame, du bygger nogle haver, du er adelsmænd i England. Men strategien er at købe træer, fordi træer er sådan en eksponentiel stigning i victory point. Jo flere du har, jo mere bliver de alle sammen værd. Jo flere du har, jo mere er de værd. Og jeg vil sige, det har taget os nogle år at opdage, at det var sådan, man vandt på, men den dag i dag, når man sætter sig ned med nye mennesker, der er rigtig gode til brætspil, så gennemskuer de med det samme, jamen skal jeg ikke bare købe træer? Og man kan ikke forhindre hinanden i at købe træer? Eller? Nej, der er uendelige træer. Der er uendelige træer, nå. Ja. Så røg den plan. Lige præcis. Så det synes jeg er et eksempel på et spil, der har dårlig replayability. Det er spil, hvor man kan vinde ved at gøre den samme ting hver gang. Ja, det er sjovt, ikke, fordi du nævnte det. Så kom jeg lige i tanke om et af dem, som jeg... Måske har det lidt på samme måde. Hvad er det? Det lille Puerto Rico, hedder det? San Juan? San Juan, ja. Det gider jeg faktisk heller ikke rigtig spille mere. For det har lidt det samme. Jeg har fornemmelsen, at hver eneste gang, jeg spiller det, så sidder jeg og grinder igennem dækket, indtil jeg får den, som gør, at alle mine ressourcebygninger, det som man laver indigo og kaffe og sådan noget, den, som giver mig victory points for hver af dem, og en ekstra for hvert. Jeg synes, 4 ud af 5 gange, hvor jeg spillede det, så er det den, der får den ind sammen med flest af de her bygninger, som bare sådan siger, jamen det er det, og det er bare så hver eneste gang, jeg har spillet det online, så er det sådan lidt, det er going through the motions, og man kan godt lave mange point på en anden måde også, ikke? Men ellers så er det lidt, jeg skal have fat i den her, så jeg skal grinde kort, og jeg kan se, når jeg spiller sammen med folk, som også er gode til det, så sidder de også bare, vi skal igennem kortene, indtil jeg har fået den her. Og dem er der måske 2 af dem i dækket, 3 af dem i dækket. Ja. Så det er dem, det gælder om at få. Ja. Og så har jeg virkelig meget bedre chancer for at vinde. Så det er egentlig de spil, hvor jeg tænker, det gider jeg ikke spille igen, fordi når jeg gør det, så er det, jeg gør. Og jeg tager mig selv i at gøre det, og siger, jeg kan godt prøve noget andet, men så underminerer jeg bare mine egne vinderchancer. Ja. Så det er sådan et de spil, hvor jeg tænker, at det har faktisk ikke, det gider jeg ikke rigtig spille igen. Jamen, jeg tror, i de tilfælde er det også okay at pege fingre. Det må være et dårligt spildesign, når det er vejen, ja. Ja, ja. Så bliver det bare ikke kamp. Det er klart, hvis andre kan se, at det er det, du vil gøre, og så kan forhindre dig i det, så har vi et spil, der virker, ikke? Jo. Men hvis det bare er, jeg trækker kortet, der vinder, så er det lidt dårligt. Ja. Ja, eller i hvert fald, hvis det bare er 2 ud af 3 gange, man vinder det, og så er alt andet ud om, det kan være lige meget, ikke? Det der med, at man skal, altså, ja. Der skal være en eller anden, der skal være flere veje hen til sejren, ikke? Den ene skal ikke være meget, meget, meget mere tydelig og oplyst af lamper og pile, ja. Der peger i den rigtige retning. Nå, så det er ikke alle spil, der er helt perfekte. Præcis. Nogle gange er der også spillet skyld. Ja, det er godt. Cool. Nå. Men det er så, vi nået til enden af den her episode af Papsnenser. Find links til de spil, vi har snakket om, samt tidligere episoder på papsnenser.dk eller papskover.dk/podcast. Husk, at du kan støtte Papsnenser på tier.dk. Så kan du være med i lodtrækningen næste gang, vi udvælger en lytter, der kan vælge indholdet af en bonusepisode, som er gratis for alle. Du er også med, når vi trækker lod om et af vores eksklusive Papsnenser Cruise. Hver en krone fra tier bliver brugt til hosting, bedre optageudstyr og promotion af brætspil som hobby. Du kan finde Papsnenser på Apple Podcast, på Spotify, på Podimo, eller hvor du ellers henter din podcast, og så er vi på YouTube. Har du indspark til Papsnenser, så er du altid velkommen til at sende os en mail på papsnenser@papsco.dk. Med mig i studiet i dag var Morten Greis, Bo Jørgensen og Peter Brix. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen, Christian Beckmann og Mike Ditlevsen.
Mit navn er Christian Bak-Petersen, og på vegne af Papsnenser skal jeg glæde mig over, at I bliver ved med at vende tilbage til den her podcast.